skjuler mig. Nej. Nej. Linket, det, I har fået linket. Linket er lagt ud, det virker. Og hvis I oplever, at det er svært at finde linket, så skal I altid tjekke inde i Messenger eller inde i beskeder. Så ligger dagens link der altid. Vi er nødt til at slå ind hver eneste 40 minutter på Zoom. Har I husket det? Yes. Og lektien er lagt ud. Beskeden her, den er lagt også der. Kan I se den? Yes, det er godt. Nu sender jeg lige lidt info fra i går, som I skal kigge på. Hej. Yes, er du også med? Det er godt. Ja, det er fint. Den løber ud af tid nu her, og jeg skal have strøm på den her. Okay, ha' det godt. Fint. Nå ja, forresten, ja. Ja, det er sådan en stresset tid, vi lever i med Zoom og Messenger og telefoner og alt muligt. Men kære Betania, vi har besluttet fra ledelsens side af, at vi vil køre ugens 5 hverdage. Der vil vi køre et lille ord hver dag, for ligesom at have gang i sammenhængskraften. Og ligesom at lige se hinanden i øjnene, så kan man klikke ind og lade sig inspirere en kort andagt hver formiddag. Ugens 5 hverdage. Jeg har lovet at være på hver mandag i den her coronanedlukningstid. Og så vil Connie sørge for, at der er forskellige andre, der er på andre dage. Hvad dag Morten er på, det er jeg ikke orienteret om, men i hvert fald, jeg har hver mandag, og så vil jeg tro, at Morten har en anden dag, og så vil der være forskellige andre, der stiller op til at holde de her andagter. De er ugens 5 hverdage, mandag til og med fredag. Ja, som I kan se, så prøvede jeg at lave lidt sjov med den tid, vi lever i. For det på en eller anden måde, så er vi jo fanget i et enormt, stressende måde at leve på som familier, især også børnefamilier. Der er jo ikke en krog ugens 5 hverdage inden for arbejdstiden, den normale arbejdstid og skole hver dag, hvor ikke at alt teknik er i brug. Og man kan næsten ikke gå nogen steder i hus, uden man hele tiden spekulerer på, hvem overvåger, hvem lytter med, hvilken mikrofon er slået til, hvilken kamera kører. Alt er i gang. Og det kan måske nok give en vis følelse af, at det hjemlige er måske ikke så behageligt, som det plejer. Mange af os må nok også erkende, tror jeg, at især os forældre, at vi måske føler, at vi er på den ene side på arbejde, på den anden side føler vi måske også, at vi er tvunget til at være nærværende for vores børn, der skal hjælpes. Så hvis du genkender dig i det, jeg ligesom prøver at sige her, så var det også hensigten. Man kan mærke en enorm følelse af utilstrækkelighed i den her tid. Og da jeg skulle forberede det, så var det meget klart for mig, at Jesus engang sagde i Matthæus evangeliet, kapitel 11, vers 28-30, der kom han og sagde noget utroligt godt. Og det er sagt ind i en helt anden tid end den her coronatid, vi er fanger i. Men det er sagt til det jødiske folk, dengang Jesus gik på jorden. Og jøderne, de sled og stræbte med en enorm følelse af at være utilstrækkelige ind for Gud. De følte hele tiden, at der var noget galt, og det aldrig var godt nok ind for Gud med dem selv. Og så kom Jesus og kom med det der lettelsens budskab, som mange åbnede sig for og tog imod. Han siger, kom til mig, alle I, som slider jer trætte og bærer tunge byrder. Hold da fast. Og jeg vil give jer hvile. Tag mit åg på jer og lær af mig, for jeg er sagt modig og ydmyg af hjertet. Så skal I finde hvile for jeres sjæl. For mit åg er godt, og min byrde er let. Så skal I finde hvile for jeres sjæl. For mit åg er godt, og min byrde er let. Jeg har ikke lyst til at sige det her i en overfladisk betydning på vores tid, og dog har jeg lyst til at alligevel reflektere det, for på en eller anden måde, så har det været helt vildt at møde Jesus dengang. De vidste ikke så meget om, hvad det var, at Jesus mente med, at hans åg skulle de tage på sig, og hans byrde var let. Det er klart, vi ved som kristne, at da Jesus han ofrede sig selv i vores sted på korset, så var det ikke nogen let byrde for ham. Men for os blev den let, fordi han
vandt det hele på korset for vores skyld. Han gik i vores sted. Og hvis vi bare tager imod ham og åbner os for ham, så er han i os, og han er med os, også i det, vi oplever lige nu. Vi behøver ikke gå rundt med fordømmelse i vores liv. Vi behøver ikke gå rundt med en følelse af at være forkert ind for Gud. For vi kender betydningen af det, Jesus gjorde på korset. Vi har lige fejret det i julen, at frelseren kom, og til påske skal vi fejre igen, at han er opstået. Han døde, og han er opstået i vores sted. Tog alt på korset, som et hvert menneske måtte føle, man havde, der stod imellem vi mennesker og Gud. Det tog han på korset for vores skyld. Så det er fantastisk at vide. Og så må vi jo sige som kristne, midt i denne tid, hvor vi på alle mulige måder oplever, at det kan være en tid, hvor vi bliver virkelig strukket og føler os også utilstrækkelige, for det kan vi føle, det er en naturlig følelse, at så er han med, og vi kan bede ham om at give os kraft og styrke til at være i det, vi oplever lige nu. Og det må vi huske på, selvom det kan være svært måske at finde roen i sit eget hjem, fordi børnene er alle vegne, og de er i gang med lektier og tænker sig, at de skal hjem med, samtidig med, at vi selv skal passe vores jobs, som mange af jer, der måske ser det her, også genkender. En ting, som er blevet meget vigtigt for mig at sige til mig selv i de her uger, hvor vi er på den igen, og hvor vi sidder på nettet, mange af os, og strækker os langt, det er, at I skal passe på med at stille større krav til mig selv, end jeg egentlig reelt selv kan indfri. Mange af os føler en utilstrækkelighed, fordi vi, som Dan Turell sagde for mange år siden, jeg holder af hverdagen. Vi kan godt lide, som Dan Turell sagde det, at være i hverdagen, i den gænge, vi kender, og gøre det, vi plejer. Men når vi lige pludselig er fanget i noget, hvor vi ikke kan gøre, som vi er trygge ved at gøre, så kræver det noget af os, og det kan faktisk virke stressende på os. Selvom vi er hjemme, og måske kunne tænke, at det er egentlig dejligt, vi skal ud af huset tidligere om morgenen, vi kan bare gå ind og klikke ind på computeren, jamen så er vi på en anden måde, og vi står til rådighed og tilgængelighed, og der er en masse opgaver, der skal løses, som ikke lader sig løse lige så nemt, som de plejer. Så vi kan faktisk let blive stresset og føle os utilstrækkelige, og måske er det noget, vi bliver nødt til at face, at det er en meget naturlig følelse. Jeg sidder her med forskellige typer, som vi alle sammen kan spejle os i, og måske er vi nogle gange som mennesker overansvarlige. Vi vil gerne have styr på tingene, og som type kan nogle af os være sådan, at vi meget gerne vil være meget ansvarlige, og nogle af os er måske af natur overansvarlige. Vi har det måske ikke så nemt lige nu, fordi vi har måske svært ved at slappe af og føle en frihed, når vi så lukker ned for computeren, fordi der var noget, vi ikke lige synes, vi fik løst, eller andre sidder fast i noget, hvor vi så rejser os og hjælper dem. Og det skal vi selvfølgelig gøre, men den der følelse af ikke at have styr på tingene. Så er der måske nogle af os, der kæmper med at være perfektionistiske, hvor vi aldrig synes, det bliver godt nok. Jeg husker for nogle år siden, da vi flyttede i det hus, jeg sidder i her, så var der en meget grim terrasse, som skulle renoveres. Og jeg gad ikke at give den helt fra bunden af at pille det hele ned. Så jeg kontaktede en god ven fra Blåhøj og spurgte ham, om han ville hjælpe mig. Og det ville han gerne. Og han er sådan en type, der ofte hjælper. Han har lige været i fjernsynet. Han hedder Jonas, en god ven ude fra Blåhøj, som virkelig giver den gas og hjælper mange mennesker her på egnen. Frivilligt, helt gratis. Og det skal jeg selvfølgelig ikke svare for, om Jonas gør, men det gjorde han for mig i hvert fald, som en god ven. Og da vi gik i gang, så siger Jonas meget ærligt til mig, Gert, jeg er præst, så han brugte billedet, så jeg kunne forstå det. Han sagde, Gert, det her kommer ikke til at ligne en altertavle. Det siger jeg med det samme. Når du ikke vil gå helt til bunds og gøre det fra bunden af, så bliver det sådan noget lappeløsning, og sådan bliver det. Kan du leve med det? Og hver eneste gang, Jonas, jeg ser den terrasse, så tænker jeg, det her, det fungerer. Det er, som det er, og jeg tænker på dig hver eneste gang. Og jeg tænker hele tiden på den der altertavle, du snakker om. For det er fuldstændig rigtigt, det bliver ikke nogen altertavle, men det fungerer, og det kan bruges, og vi er glade for det, som det er. Og så er vi også glade for, at det bliver så billigt at restaurere den. Og det er måske fikserens natur, det er den tredje type, at man kan være fikseren, der siger, jeg vil godt gøre det, jeg vil gerne hjælpe, jeg vil gerne gøre det så godt jeg kan, men jeg må også erkende, at jeg kan heller ikke strække mig længere, fordi sådan som forholdene er nu, så bliver det ikke en ny altertavle.
en flot, dyr restaurering. Men det bliver, så det kan bruges, og det kan fungere, og jeg leverer mit arbejde så godt, som jeg nu formår under disse coronaforhold. Den fjerde type, det er den ordentlige, som skal have overblik og styr på alting, og ikke helt kan hvile i sig selv, fordi at det er bare ikke lige det sidste touch, det mangler lige. Måske skal vi i denne tid sige pyt. Vi når ikke så langt, som vi gerne vil, men vi når det, vi kan, og vi vil selvfølgelig bestræbe os på at nå de bedste resultater, vi kan under de forhold, vi har. Altså, den overansvarlige perfektionisten, fikseren eller den meget klassiske ordentlige. Det er de fire typer, som jeg sådan lige har gravet i dag og reflekterer. Og jeg vil bare sige til dig, som sidder her og lytter med her nu, inden det her bliver en prædiken, at du er god nok. Hvil i dig selv, og vid, at Gud han holder af dig, og han er med dig, også i en tid, som kræver noget af os, og hvor vi kan gå i seng med en følelse af, jeg føler mig så utilstrækkelig. Vid, at hvis du gør, hvad du magter og formår under de forhold, du er i, og du også lever med Gud og føler og oplever, at Gud er med dig, så vid og sig til sig, at jeg er god nok i Kristus, og det kan ikke pointeres dybere. Og så må du jo også erkende, ligesom jeg må erkende, at den måde, vi søger Gud på den her tid, og er sammen med Gud på, også inden for hjemmets fire vægge, måske kræver, at vi er sammen med Gud på en anden måde. Jeg går nogle ture, simpelthen for at komme ud, og så er jeg sammen med Herren på en anden måde, end jeg ofte har været, for jeg kan simpelthen ikke få ro i min lænestol på samme måde under corona, som jeg ville kunne under, som Dan Turell siger, når man holder af hverdagen. Skal vi lige bede en bøn sammen for den her dag? Tak Jesus, fordi du er med os i denne her coronatid. Kom med dit beskyttelse over den enkelte af os. Og så takker dig bare for, at du har altid ønsket os, før vi blev født, og du er med os hele vejen, og du kender også vores videre fremtid. Du er med os her. Tak fordi, at du har lagt din kærlige hånd på os, og din velsignelse over os, og vi beder dig bare om tryghed og fred i en tid, som med rette kan kræve meget af os, og kan strække os i mange retninger. Jeg beder om din fred, og så beder jeg også om, at vi må føle en ro midt i dette, på mange måder omstillelige, omskiftningsnødvendige kaos, vi er i. Tak fordi du vil velsigne os og bruge os midt i det. Og når vi ser tilbage på det, så må vi se det som, det havde også noget i sig. Det var også en god tid, på trods af, at vi ikke har selv budt det velkommen. Amen. Gud vær med jer denne dag, denne her uge, indtil vi ses på næste mandag. Ha' det godt så længe. Hej hej. Thank you.